I aften er det første episode af første sæson. Den første sæson kommer til at handle om H.C. Andersens eventyr. Jeg har 40 eventyr, som vi skal igennem, så jeg er sikker på, at der nok skal være nogen, du kender, og sikkert også nogen, du ikke kender. I aften er det eventyret Fyrtøjet, jeg vil læse op for dig. Eventyret blev første gang publiceret i 1835. Fyrtøjet. Der kom en soldat marcherende hen ad landevejen. 1, 2, 1, 2. Han havde sit tornyster på ryggen og en sable ved siden, for han havde været i krigen, og nu skulle han hjem. Så mødte han en gammel heks på landevejen. Hun var så ækel. Hendes underlæbe hang hende lige ned på brystet. Og hun sagde, "God aften, soldat. Hvor har du dog en pæn sabel og en stort tornyster. Du er en rigtig soldat. Nu skal du få så mange penge, du vil eje." "Tak skal du have, din gamle heks," sagde soldaten. "Kan du se det store træ?" sagde heksen og pegede på et træ, der stod ved siden af dem. "Det er ganske hult indeni. Der skal du krybe op i toppen. Så ser du et hul, som du kan lade dig glide igennem, og så komme dybt ind i træet. Jeg skal binde en strikke om livet, for at jeg kan hejse dig op igen, når du råber på mig." "Hvad skal jeg så ned i træet?" spurgte soldaten. "Hente penge," sagde heksen. "Du skal vide, når du kommer ned på bunden af træet, så er der en stor gang. Der er ganske lyst, for der brænder over 100 lamper. Så ser du 3 døre. Du kan lukke dem op. Nøglen sidder i. Går du ind i det første kammer, der ser du midt på gulvet en stor kiste. Oven på den sidder en hund. Han har et par øjne så store som tekopper, men det skal du ikke bryde dig om. Jeg giver dig mit blåternede forklæde. Det kan du brede ud på gulvet. Så gå rask hen og tag hunden og sæt ham på mit forklæde. Luk kisten op, og så tager du lige så mange skillinger, du vil. De er alle sammen af kobber. Men vil du hellere have sølv, så skal du gå ind i det næste værelse. Men der sidder en hund, der har et par øjne så store som et møllehjul. Men det skal du ikke bryde dig om. Sæt ham på mit forklæde, og tag du bare pengene. Vil du derimod have guld? Det kan du også få, lige så meget du vil bære. Når du går ind i det tredje kammer. Men hunden, som sidder på pengekisten, har her 2 øjne, hver så stort som Rundetårn. Det er en rigtig hund, kan du tro. Men det skal du ikke bryde dig noget om. Bare sæt ham på mit forklæde, så gør han dig ikke noget. Og så tager du bare kisten så meget guld, du vil. Det var ikke så galt, sagde soldaten. Men hvad skal jeg give dig, din gamle heks? For noget vil du vel have med, kan jeg tænke. Nej, sagde heksen. Ikke en eneste skilling vil jeg have. Du skal bare tage mig et gammelt fyrtøj, som min bedstemor glemte, da hun var dernede. Nå, så lad mig få den strikke om livet, sagde soldaten. Her er den, sagde heksen. Og her er mit blåternede forklæde. Og så krøb soldaten op i træet, lod sig dumpe ned i hullet og stod nu, som heksen sagde, nede i den store gang med de mange 100 lamper brændende. Nu lukkede han den første dør op. Der sad hunden med øjne så store som tekopper og glodede på ham. Du er en net fyr, sagde soldaten, satte ham på heksens forklæde og tog lige så mange kobberskillinger han kunne have i lommen.
lukkede kisten og satte hunden op igen. Og så gik han ind i det andet værelse. Ja. Der sad hunden med øjne så store som et møllehjul. Du skulle ikke se så meget på mig, sagde soldaten. Du kunne få ondt i øjnene. Og så satte han hunden på heksens forklæde. Men da han så de mange sølvpenge i kisten, smed han alle de kobberpenge, han havde, og fyldte lommen og sit tornyster med det bare sølv. Nu gik han ind i det tredje kammer. Det var enkelt. Hunden derinde havde virkelig 2 øjne, så store som runde tårn, og de løb rundt i hovedet, ligesom hjul. God aften, sagde soldaten og tog til kasketten, for sådan en hund havde han aldrig set før. Men da han så lidt på ham, tænkte han, nu kan det være nok, løftede ham ned på gulvet og lukkede kisten op. Gud bevares, hvor var der meget guld. Han kunne købe for hele København og kagekonerne, sukkergrise, alle tændsoldater og piske og gyngeheste, der var i verden. Jo, der var rigtig nok penge. Så nu kastede soldaten alle de sølvskillinger, han havde fyldt sine lommer og sit tornyster med, og tog guld i stedet. Ja, alle lommerne, tornysteret og kasketten og støvlerne blev fyldt op, så han knap nok kunne gå. Nu havde han penge. Hunden satte han op på kisten, slog døren i og råbte så op igennem træet. Hejs mig nu op, du gamle heks. Har du fyrtøjet med? Spurgte heksen. Det er sandt, sagde soldaten. Det havde jeg rent glemt. Og nu gik han og tog det. Heksen hejsede ham op, og så stod han igen på landevejen med lommer, støvler, tornyster og kasket, fulde af penge. Hvad vil du egentlig med det fyrtøj? Spurgte soldaten. Det kommer ikke dig ved, sagde heksen. Nu har du jo fået penge, så bare giv mig fyrtøjet. Snik snak, sagde soldaten. Vil du straks sige mig, hvad du vil med det? Eller jeg trækker min sabel og hugger dit hoved af. Nej, sagde heksen. Så huggede soldaten hovedet af hende, og der lå hun. Men han bandt alle sine penge ind i hendes forklæde, tog det som en byld på ryggen, puttede fyrtøjet i lommen og gik lige ind til byen. Det var en dejlig by, og i det dejligste værtshus tog han ind, forlangte de allerbedste værelser og mad, som han holdt af, for nu var han rig, og han havde så mange penge. Tjeneren, som skulle pudse hans støvler, syntes rigtig nok, det var noget løjerligt, noget med gamle støvler til sådan en rig herre, men han havde jo ikke nået at købe sig nye. Næste dag fik han støvler at gå med og klæder, som var pæne. Nu var soldaten blevet en fornem herre, og de fortalte ham om alt den stads, som var i deres by, og om deres konge, og hvilken nydelig prinsesse hans datter var. Hvor kan man få hende at se? Spurgte soldaten. Hun er slet ikke til at få at se, sagde de alle sammen. Hun bor i et stort kobberslot med så mange mure og tårne om. Ingen uden kongen tør gå ud og ind til hende, fordi der er spået, at hun skal blive gift med en ganske simpel soldat. Og det kan kongen ikke lide. Hende gad jeg nok godt se, tænkte soldaten. Men det kunne han jo slet ikke få lov til. Så nu levede han så lystigt og tog på komedie, kørte i kongens have og gav de fattige så mange penge, og det var smukt gjort. Han vidste jo nok fra gamle dage, hvor slemt det var ikke at eje en skilling. Han var nu rig og havde
pæne klæder og fik da så mange venner, som alle sammen sagde, at han var en rar en rigtig kavaler, og det kunne soldaten godt lide. Men da han gav penge ud hver dag og fik slet ingen ind igen, så havde han til sidst ikke mere end 2 skillinger tilbage og måtte flytte bort fra de smukke værelser, hvor han selv havde boet, og oppe på et lille bitte kammer helt op under taget. Selv børste sine støvler og sy på dem med en stoppenål, og ingen af hans venner kom til ham, fordi der var jo så mange trapper at gå opad. Det var en ganske mørk aften, og han kunne ikke engang købe sig et lys. Men så huskede han på, at der lå jo en lille stump fyrtøj, det han havde taget nede i det huletræ, hvor heksen havde hjulpet ham. Han fik fyrtøjet og lysestumpen frem, men lige i det han slog ild, og gnisterne fløj fra flintestenen, så sprang døren op, og hunden, der havde øjne så store som et par tekopper, og som havde set nede under træet, stod foran ham og sagde, "Hvad befaler min herre?" "Hvad for noget?" sagde soldaten. Det var da et morsomt fyrtøj. Kan jeg således bare få, hvad jeg vil have?" "Skaf mig nogle penge," sagde han til hunden, og vips, så var den borte, og vips, så var den der igen, og holdt en stor pose fuld af skillinger inde i sin mund. Nu vidste soldaten, hvad det var for et dejligt fyrtøj. Slog han en gang, kom hunden, der sad på kisten med kobberpenge. Slog han 2 gange, kom den, som hed sølvpenge. Og slog han 3 gange, så kom den, der hed guld. Nu flyttede soldaten ned i de smukke værelser igen, kom i de gode klæder, og så kendte straks alle venner ham, og de holdt jo så meget af ham. Så tænkte han engang, det er dog noget løjerligt noget, at man ikke må få den prinsesse at se. Hun skulle være så dejlig, siger de alle sammen. Men hvad kan det hjælpe, når hun altid skal sidde inde i det der store kobberslot med de mange tårne? Kan jeg da slet ikke få hende at se? Hvor er nu mit fyrtøj? Og så slog han ild, og vips, så kom hunden med øjne så store som tekopper. Det er rigtig nok midt på natten, sagde soldaten, men jeg ville så inderligt gerne se prinsessen. Bare et øjeblik. Hunden var straks ude af døren, og før soldaten tænkte på det, så han ham igen ved prinsessen. Hun sad og sov på hundens ryg, og var så dejlig, at enhver kunne se, at det var en virkelig prinsesse. Soldaten kunne slet ikke lade være. Han måtte kysse hende, for det var jo en rigtig soldat. Hunden løb tilbage igen med prinsessen. Men da det blev morgen, og kongen og dronningen skænkede te, så sagde prinsessen, hun havde drømt sådan en underlig drøm i nat om en hund og en soldat. Hun havde reddet på hunden, og soldaten havde kysset hende. Det var som en pæn historie, sagde dronningen. Nu skulle en af de gamle hofdamer våge ved prinsessens seng næste nat, for at se, om det var en virkelig drøm, eller hvad det nu kunne være. Soldaten længtes så forskrækkeligt efter igen at se den dejlige prinsesse. Og så kom da hunden om natten, tog hende og løb alt, hvad den kunne. Men den gamle hofdame, hun tog vandrestøvler på og løb lige så stærkt bagefter. Og da hun så, hvor de var blevet borte inde i et stort hus, tænkte hun, nu ved jeg, hvor det er. Og skrev med et stykke kridt et stort kors på porten. Så gik hun hjem og lagde sig, og hunden kom også igen ved prinsessen.
Men da han så, at der var skrevet et kors på porten, hvor soldaten boede, tog han også et stykke kridt og satte et kors på alle portene i hele byen. Og det var klogt gjort, for nu kunne hofdamen jo ikke finde den rigtige port, når der var kors på dem alle sammen. Om morgenen tidligt kom kongen og dronningen, den gamle hofdame og alle officererne for at se, hvor det var, prinsessen havde været. Der er det, sagde kongen, da han så den første port med et kors på. Nej, der er det, min søde mand, sagde dronningen, der så den anden port med et kors på. Men der er et, og der er et, sagde de alle sammen, hvor de så, var der kors på portene. Så kunne de da nok se, at det kunne ikke rigtig hjælpe noget, at de søgte. Men dronningen var nu en klog kone, og hun kunne mere end bare at køre i karret. Hun tog sin store guldsaks, klippede et stort stykke silketøj i stykker, og syede så ud af det et lille, nydelig pose. Den fyldte hun med små, fine, boghvede gryn, bandt den på ryggen af prinsessen. Og da det var gjort, klippede hun et lille hul i posen, så grynene kunne drysse hele vejen, hvor prinsessen kom. Om natten kom der hunden igen, tog prinsessen på sin ryg og løb med hende hen til soldaten, der holdt så meget af hende, og ville så gerne have været en prins for at få hende til kone. Hunden mærkede slet ikke, hvorledes grynene dryssede lige henne fra slottet og til soldatens vindue, hvor han løb op ad muren med prinsessen. Om morgenen så da kongen og dronningen nok, hvor deres datter havde været henne. Og så tog de soldaten og satte ham i kachotten. Der sad han. Hvor var det mørkt og kedeligt. Og så sagde de til ham, i morgen skal du hænges. Det var ikke morsomt at høre, og sit fyrtøj havde han glemt hjemme på værelset. Om morgenen kunne han mellem jernstængerne i det lille vindue se folk skynde sig ud af byen for at se ham hænges. Han hørte trommerne og så soldaterne marchere. Alle mennesker løb afsted. Der var også en skomagerdreng med skødeskin og tøfler på. Han travede sådan galop så hurtigt, at hans ene tøffel fløj af og lige hen mod muren, hvor soldaten sad og kiggede ud imellem jernstængerne. Ej, du skomagerdreng, du skal ikke have sådan et hastværk, sagde soldaten. Der bliver ikke noget, før jeg kommer. Men vil du ikke løbe hen, hvor jeg har boet, og hente mig mit fyrtøj? Så skal du få 4 skilling. Men du må tage benene med dig. Skomagerdrengen ville gerne have de 4 skilling og pilede afsted hen efter fyrtøjet, gav soldaten det, og ja, nu skal vi få at høre. Uden for byen var der muret en stor galge. Rundt om stod soldaterne og mange 100.000 mennesker. Kongen og dronningen sad på en dejlig trone lige over for dommeren og hele det råd. Soldaten stod allerede oppe på stigen, men da de ville slå strikken om hans hals, sagde han, at man jo altid tillod en synder, før han udstod sin straf, at få et uskyldigt ønske opfyldt. Han ville så gerne ryge en pibe tobak. Det var jo den sidste pibe, han fik i denne verden. Og det ville nu kongen ikke sige nej til. Så tog soldaten sit fyrtøj og slog ild. 1, 2, 3. Og der stod alle hundene. Den med øjne så store som tekopper. Den med øjne så store som et møllehjul. Og den, der havde øjne så store som runde tårn. Hjælp mig nu, at jeg ikke bliver hængt,
sagde soldaten. Og så for hundene ind på dommeren, og hele rådet tog den ene ved benene og en ved næsen og kastede dem mange favne op i vejret, og de faldt ned og gik rent i stykker. Jeg vil ikke, sagde kongen, men den største hund tog både ham og dronningen og kastede dem bagefter alle de andre. Der blev soldaterne forskrækket, og alle folkene råbte: Lille soldat, du skal være vor konge, og du skal have den dejlige prinsesse. Så satte de soldaten i kongens karet, og alle 3 hunde dansede foran og råbte hurra. Og drengene de pev i fingrene og piftede, og soldaterne præsenterede gevær. Prinsessen kom ud af kobberslottet og blev dronning, og det kunne hun godt lide. Brylluppet varede i 8 dage, og hundene sad med til bords og gjorde store øjne.